Vi skal jo huske, at de Bongo på det, de præsenterer i dag, kører 15%. Og den første, vi ser, det er en støvle. Og den koster 1699. Et tørklæde til 149 kroner. En taske Adax til 499 kroner. En grøn task Bongo 399. Sådan. Kan vi lige få en tur rundt, hvis du tør i støvlerne? Det var du godt. Super godt. Og det næste, vi ser, er et tørklæde i silke. 160 kroner. Vi har en rygsæk fra Bongo til 599. Og en skintaske Bongo 599. En nederdel i viskose til 499. Og sko fra Tamaris til 499. Sådan. Og mens I dribler lidt rundt, får vi en ny model på. Sko Tamaris 599. Taske fra Bongo. Og rygsækken er til 599. En hat. Sandelig en hat til 130 kroner. Og den er jo i strå, det kan I næsten se, ikke? Og tunika til 149. Super sejt. Skal vi give dem en hånd? Sådan. 15% der. Værsgo. Og alt af det. Og det køber på alt i forretningen. Sæt den.